Hej. Vi har laver en produkt, bare blive ved og ved, som vi gerne vil vise. Ja. Okay, ja. Jeg spiller... Nej, han spiller Nelson Mandela. Jeg spiller Nelson Mandela. Jeg spiller hans ven, som der var i fængsel med ham i 26 år. Og jeg spiller en, der var sammen med Nelson Mandela. Vi håber, I kommer til at vores video. Nelson Mandela, han skriver sig ind i historien som det største menneskerettighedsikon. Hans kamp mod uretfærdighed har inspireret folk i hele verden. For det første, fordi han på en meget værdimåde førte kamp mod apartheid. Og efter apartheid faldt, førte han forsoningskampen og insisterede på, at Sydafrika skulle være et Sydafrika for alle. Inden han blev Sydafrikas første sorte og demokratisk valgte præsident i 1994, sad han indspærret sammen med mange andre apartheid-modstandere på fangeøen Robben Island. Fra 1962 til 1982. Fra 1962 til 1982, hvorefter han blev overført til et fængsel på fastlandet, og så blev han først løsladt i 1990. 28 år. I fængslet kæmpede han for de sortes rettigheder. Den måde han gjorde det på, mens han sad i fængsel og mens han var ANC-forkæmper, var på en fredelig måde. Og uden at gå til yderligheder, som mange andre gjorde. Så han var en meget stor politisk ikon. Vi kommer alle sammen til at savne dig, Mandela, og vi vil aldrig glemme dig. Må du hvile i fred. Jeg er Ahmed Kærtrødder. Jeg var i fængsel med Nelson Mandela i 26 år på Robben Island. Jeg kommer til at savne din rigelige reserver af kærlighed, omsorg og mod tjener fortsat som en kilde til styrke for menneskene. Farvel, min kære bror, min mentor, min leder. Mit liv er tomt, og jeg ved ikke, hvem jeg skal vende mig mod nu. Hvil i fred, bror. Jeg er glad for, at verden er endt, som jeg ønskede. Alle mennesker har fået ligestilling og samme rettigheder. Hele mit liv har jeg dedikeret mig selv til det afrikanske folks kamp. Jeg kæmpede imod de hvides magt, og jeg kæmpede imod de sortes magt. Jeg forsvarede om idealet om et demokratisk og et frit samfund, hvor alle mennesker lever sammen i ro og med de samme rettigheder. Det var et ideal, som jeg håbede at leve for og at opnå. Men hvis det var nødvendigt, var det et ideal, jeg var parat til at dø for. Jeg er så lykkelig over, at jeg har opnået det her ideal, og jeg har ikke længere en pligt. Nu vil jeg gå bort. Al magt til folket.